Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Mohammed. Hvor gammel er du? Jeg er 16. Okay. Hvor går du i skole? Byggeskolen. Hvad klasse? 9. klasse. Okay. Hvilken slags film eller serie kan du bedst lide? Altså, jeg kom ind på genren, ikke? Altså, actionfilm, ikke? Det er lige noget for mig. Okay. Hvilken slags musik kan du bedst lide? Hip-hop og R&B, selvfølgelig. Er du fan af rock'n'roll? Nej, jeg er ikke fan af noget. Jo, jeg er fan af Tupac og Marius Shakur. Okay. Har du nogen søskende? Ja, jeg har fem. Okay. Fem søskende hjemme. Jeg har bare fem søskende hjemme, eller hvad? Hvad hedder det? Spiller du et instrument, eller sådan? Nej, det gør jeg ikke. Hvor bor du? Jeg bor i Urbanplanen. Okay. Julemanden. Hvad? Julemanden? Nej. Det gør han ikke. Okay. Det er kun fordi han er stor, kan jeg sige. Hvad er du god til? Hvad? Hvad er du god til? Nej, jeg er god til at slå nogen. Slå til okay. Hvad? Hvad synes du om lockouten? Lockouten, den var perfekt. Okay. Mange tak. Ja. Der var også en danhøjning til mig.